Ja, det her det er så modul 3 og emnet mekanik 2, og jeg skal fortælle lidt om simulering af Hooke's lov og harmonisk bevægelse. Og jeg vil starte med at besvare den første opgave her, som omhandler om, hvordan man skal bestemme fjederkonstanten ved en statisk måling. Og jeg bruger så den her relation, hvor vi altså har k for fjederkonstanten, vi har x for den længde, der bliver målt efter, så har vi i forhold til kraften, så har vi masse gange tyngdeaccelerationen. Og jeg har så startet med at måle, fjederkonstant, eller starte med at beregne fjederkonstanten. Og der bruger jeg så den her formel, som ses heroppe øverst. Og så isolerer jeg så k i min ligning, og så beregner jeg så, fjederkonstanten, som jeg så får ud til at være 9,2 Newton per meter. I den næste opgave, så bruger jeg det samme lod som før, altså det lod, der hedder 250 gram. Og så beregner jeg så ved hjælp af formlen fra forrige opgave, tyngdeaccelerationen. Her har jeg så i stedet for isoleret g. Og der har jeg startet med at beregne tyngdeaccelerationen for månen, og der får jeg altså en tyngdeacceleration på 1,57 meter per sekund i anden. Så har jeg skulle beregne tyngdeaccelerationen for den planet, der hedder planet X, og der ved jeg så ikke, hvad for en planet der er tale om. Men jeg bruger igen det her 250 grams lod og isolerer igen tyngdeaccelerationen g i min ligning, og kommer så frem til, at jeg får en tyngdeacceleration på 3,5 meter per sekund i anden. Og når jeg så slår op i min databog, så kan jeg se, at planeten Mars har den samme tyngdeacceleration, som den jeg har beregnet mig frem til. Det vil altså sige, at min planet X er Mars. I den tredje opgave, der skal jeg så beregne massen af et udkendt lod, og der tager jeg som sagt loddet her, som kan ses på billedet, guldloddet, og så bruger jeg igen den her, den samme formel, som jeg bruger ned gennem hele opgaven, og beregner altså massen ved at sige k gange x, altså længden, eller divideret med tyngdeaccelerationen, som er 9,82 meter per sekund i anden. Og jeg får så, at loddet har en masse på 100 gram, eller 0,105 kilo. Så skal jeg bestemme fjederkonstanten ved en dynamisk måling. Og jeg starter altså via programmet, jeg har brugt på nettet. Tager jeg 100 grams loddet, og så sætter jeg simpelthen det i svingninger, eller hvad man kan sige, i bevægelse. Og så måler jeg så, hvor mange gange. Her er så taget udgangspunkt i 10 svingninger for at få store T, som i det her tilfælde er, tiden, hvad pokker er det nu? Jeg beregner så svingningstiden via de her 10 svingninger, så jeg lader loddet køre op og ned 10 gange, for derefter at beregne svingningstiden. Og da loddet har kørt op og ned 10 gange, er der gået cirka 6,7 sekunder, og det dividerer så med 10, og det vil sige, at jeg får en svingningstid på 0,5. Så beregner jeg herved fjederkonstanten for det her 100 grams lod, eller bare generelt fjederkonstanten, og den kommer jeg så frem til at være 4,09 Newton per meter. Samme øvelse laver jeg med et 50 grams lod. Jeg starter altså med at finde svingningstiden ved at lade loddet svinge op og ned 10 gange, og får så en svingningstid på 0,4. Så beregner jeg så fjederkonstanten, og får en fjederkonstant på 3,0. Lige her til sidst, så kan jeg konstatere, at at jeg har at svingningstiden er den samme på alle planeter. Og det kan vi blandt andet se, fordi hvis vi ser på formlen for svingningstiden, så har vi vi har pi, og vi har kvadratroden af meter gange, eller masse gange, eller divideret med fjederkonstanten. Og på 2 pi
massen og fjederkonstanten er den samme på alle planeter. Det eneste, der varierer fra planet til planet, blandt andet, det er tyngdeaccelerationen. Og den her formel for svingningstiden, den er ikke afhængig af tyngdeaccelerationen. Derfor er svingningstiden den samme på alle planeter.